Velkommen til WordPress video. Mit navn det er Thomas Jensen, og jeg skal være den, der guider jer igennem en masse af de funktionaliteter og muligheder, du har med en WordPress-installation. Mange hosts de tilbyder rent faktisk at installere WordPress for dig, eller via en toolbox kan du med et par klik installere en WordPress. Typisk så er det godt nok i en undermappe, men det kan altså lade sig gøre. Vi vil dog gøre det helt fra bunden af, det vil sige, at vi har brug for et FTP-program til at installere WordPress med. Så det vil sige, at det første vi skal igennem, det er egentlig, hvordan du installerer et FTP-program på din egen computer, og hvilket FTP-program vi anbefaler. Så skal vi også igennem selve installationen af WordPress manuelt, altså det vil sige ikke via et et-klik-system hos din host, men helt fra bunden af. Så skal vi i videorækken også kigge på, hvordan du opretter indhold på din WordPress hjemmeside. Om det er sider, du opretter indhold på, eller om det er i kategorier, at du lægger det, der hedder posts ind. Ydermere så skal vi kigge på, hvordan du installerer nye templates, altså det vil sige nye skabeloner. Hvordan din hjemmeside hurtigt kan ændre udseende ved hjælp af skabeloner, du kan finde også ganske gratis ude på internettet. Så vil videorækken også kigge på installation af plugins. Hvordan gør du det? Og hvad for nogle plugins er rigtig gode at have i sin WordPress. Så skal vi kigge på, hvordan du får optimeret din hjemmeside, din WordPress hjemmeside til søgemaskinerne. Blandt andet Google, Yahoo, AltaVista, alle de store søgemaskiner. Men der vil også blive tid til en masse andet. Det vil sige, det er egentlig op til dig at give tilbagemeldinger til os. Hvad er det, du synes kunne være interessant at se nærmere på? Hvad kunne vi lave en WordPress-video om? Mulighederne er uendelige, så meld endelig tilbage. Skriv her på siden. Velkommen til WordPress-video.